Hej, hej Amalie. Øh, jeg mødte dig på en ferie i Frankrig her i sommerferien. Jeg ved ikke, den ferie der, det er den bedste ferie nogensinde. Altså, jeg jeg vil aldrig nogensinde glemme den ferie. Det er helt vildt. Og jeg savner jer alle bare. Jeg savner alle bare, det er helt vildt. Og så, men du, ja, du er en rigtig sød pige, sjov pige, en okay pæn pige. Nej, du er en pæn pige. Øhm, jeg havde faktisk ønsket, at vi alle sammen lige godt snart kunne være sammen igen. Ikke? Men jeg håber den her den var god nok, Amalie. Ellers så skal jeg nok lave en til, der er lidt længere, hvis det er. Men vi ses en gang, håber jeg da.